Som jeg nævnte i min seneste draft-video, så har jeg haft det lidt, jeg vil ikke sige det for nemt, men jeg har haft det ok nemt. Og selvom vi ikke vandt den sidste draft, men vi spillede uden kemi og kom alligevel til finalen. Spoiler, hvis du ikke har set den. Sorry. Men jeg har tænkt lidt over, hvorfor er det egentlig, det er så nemt for mig? Og så slog det mig. Jeg spiller altid uden pres. Hvis jeg sætter alle mulige krav på om at spille uden kemi og så videre, så forventer folk ikke noget. Jeg forventer ikke selv noget. Så derfor så kan jeg kun overraske positivt. I dag, ja i dag, der er pres på. For det har aldrig konsekvenser at tabe. Det har det i dag. En etter det vil sige, Theme of the Season pakke liggende. I sidder allerede og tænker, oh, here we go. Ja, jeg er ret. Jeg har ikke åbnet den endnu, som I nok godt kan se. Jeg ved ikke, hvad der gemmer sig her i, men mulighederne, ja, de er ret gode. Kan I nok godt se, sådan Delict, Dumfries, De Jong, og der er rigtig gode kort. Selv Van Persie, hvis jeg skal indrømme det. Det er et rigtig godt kort. Så jeg sætter pres på mig selv. Jeg åbner den her pakke nu, så går jeg ind i en draft, og så skal vi vinde draften. Vinder jeg ikke draften, så skal det skart kviksel lige meget hvad, der ligger i den her pakke. Og den koster altså 80.000, så det har jeg ikke lyst til. Selv hvis jeg skal gå ud og få et eller andet kort, som Onana for eksempel. Jeg har stadig ikke lyst til at miste det. Det koster mig stadig 80k. Jeg skal have noget for pengene herover. Jeg er fuld jyde. Men inden vi går ind i den her pakke, hvad er det helt præcis for en draft, vi så skal bygge, hvad er kravene i dag? Jeg gør det nemt for mig selv, kan man sige. Jeg hjælper i hvert fald mig selv. Men jeg sætter stadigvæk mig selv under kæmpe pres. Men jeg har bygget for første gang i år. Ikke 191. Ikke 192. 193 rated draft. Så det er den, der skal carry mig til at kan forsvare den her Team of the Season. Og hvem ved, hvis den her video den får nok succes, hvis du kunne lide den og så videre, så like, hello. Hvis det er noget, vi ser igen, hvor vi så sætter det op, så det bliver 194 rated draft, og så måske en anden spiller på højkant eller sådan noget i stedet for. Så smid en kommentar med det, eller like videoen eller et eller andet, og lad os hoppe ind i pakken. Hvornår jeg nogensinde åbnet med højdepunktet i videoen? Okay, højdepunktet vil nok være, hvis jeg så kviksel, hvad jeg får. Det håber jeg ikke, jeg skal. Så lad os se, hvad det bliver til. Jeg glemte helt at lave en i sidste uge med Spanien, så det kan være heldet lige at gemme sig nu. Matthijs de Ligt, Dumfries, Frankie de Jong. Hvad kan det blive til? Vi er sikre på walkout. Det er en ting, jeg ved. Så der står noget IA i bunden. Der kommer noget blot nu. Og så skal vi se, hvad vi får. Det bliver Holland. Cam. Okay. Det er et udmærket kort. Jeg tror dog, det er en af de lavest rated, der er. Jeg vil stadig gøre alt for at vinde draften. Jeg skal ikke miste det der kort. Jeg skal ikke kviksælge nogen timer til sidst. Det er helt sikkert. Men lige snart jeg så Holland. Jeg tænkte, det ligger. Det gjorde jeg. Det bliver Al-Kayati Abdenhag, eller sådan et eller andet. Ja. Er han 1,85 og har 4-4 kombi? Vent, hvad? Okay, damn. Det var faktisk et udmærket kort. Nej, ham vil jeg ikke miste. Så jeg går ind i draften nu. Forhåbentlig vinder jeg den. Så vi ikke skal kviksælge ham her. Jeg er lidt lettet over det. Ikke at det ligger, men jeg håbede samtidig på, at det var det ligger. Giver det nogen mening? Nok ikke. Men forestil dig, hvis der var en delikt på spil, og jeg skulle vinde 4 kampe i træk for ikke at skulle kviksælge den. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Men hvis jeg har været ude og bygge mig selv en 193 rated draft, hvordan ser den så ud? Jo, her er svaret på det spørgsmål. Her kan I se min første 193 rated draft i år. Så jeg håber lidt på, at jeg kan lave en 194 rated med tiden. Jeg har ikke prøvet det endnu. Vi har en 99 Messi, en 99 Modric, en 94 Marcelo, 97 Neymar, 95 Van Dijk, masser af Team of the Year spillere. Og kun to icons, hvilket er derfor, jeg synes, det er ekstra imponerende, at den er så højt rated. For vi har kun to icons, og den ene det er altså George Best 88. Så vi bliver hjulpet af vores Team of the Year spillere, og forhåbentlig kan de samme Team of the Year spillere også hjælpe os i løbet af draften. Jeg laver du udskiftninger fra kickoff. Isco, Fertongen og Coutinho, de skal ikke spille. Neymar, Van Dijk, Telles, de skal spille. Så hvis jeg starter med Van Dijk inden, måske. Fordi så kan jeg også skifte Sterling ind, i stedet for George Best. Det ved, vi skal i gang med draften, og vi skal virkelig ud og vinde den. Det skal vi bare. Jeg skal ikke kviksælge nogen timer til sidsten. Åh, please ikke have sådan 194-95 rated. Okay, der er noget Hullet, der er noget Neymar, der er nogle gode kort. Der er ikke så meget kemi, men vi så, hvad der skete den anden dag med kemi. Det er ikke altid lige vigtigt, okay? Så det bliver spændende, det her. Den Hullet, den er jeg på. Conduct beer her. Helt over her. George Best igennem. Måske kort hjørne. Det er også godt taget. Ellers en fin start. Og nu får vi underkøbet lige sådan en spiller som Neymar ind. Det er først nu, det bliver sjovt jo. Messi, han er altså god på bolden. Han er den lille argentiner. Kigger ind i boksen, og så står den 1-0 efter 8 minutter. Jeg tror, det er Conduct Beer, der tager løbet derinde. Når Messi først har bolden på fødderne og Neymar og så videre. Jeg er svær at takle, så det kan være min fordel i den her draft. Masser af lakoket her. 1-0 efter 9 minutter. Vi tager det. Messi, vi opfanger den. Det er altså godt læst af Messi. Og så lige den der udenom. Der, og kort hjørne. Nu er den der. Heller ikke. Rebounden. Neymar, den kan du også sparke. Ja, den kan du godt sparke igen. Trods at få et rage quit. 12 minutter. De der to, Messi og Neymar, som tilbage i tiden for et par år siden. Det fungerer godt. 2-0. Rage quit, tror jeg, efter 12 min. Også selvom vi ikke er helt kyniske foran målet. Men det er lige opvarmeren, det her.
Vi er nemlig videre til anden runde, og der skal vi være lidt mere kyniske, ellers så tror jeg, vi får det svært. Modstander nummer 2. Hvad siger vi? Okay, der er fuld kemi den her gang. Okay, hold. Men jeg føler vores er bedre. Måske fordi det rent faktisk er bedre. Kunne være en grund. Messi ligger af. George Best er herude. Flyt keeperen. Ja, der var den. Man skal bare lige vente på, at folk flytter keeperen. Det er faktisk godt råd, jeg vil give til folk, der spiller. Når I er en mod en, så tænker, hvor skal jeg skyde henne? Eventuelt lige vent på, at folk flytter keeperen, ligesom han gjorde der. Og så bare skyde det modsatte side, selvfølgelig. Ja, det er ofte det, der virker for mig. Så slipper man også for time og alt det der unødvendige noget. Neymar, spidsvinkel. Vi prøver den. Ui, lidt for meget plads her. Luk ned. 3CG. Den er vigtig, den her blokering. Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt mere nervøs, når jeg spiller den her draft, i forhold til når jeg spiller andre draft, fordi der er så meget mere på spil. Men det betyder altså ikke, at vi bare skal have ham score alligevel. Maradona, få den væk. Tak. Nu scorer han Sané igennem. Vi skal være glade for Yashin lige nu. Og det faktum er, at ham her, han sparker virkelig dårligt. Så dårligt, at han får gul kort. Jeg kan godt forstå ham. Den får vi. George, det er godt opsnappet. Ind, han er fri og bange. Er det Kondogbia igen? Ja, sørme ja. Han er åbenbart det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. 2-0. Sagde mig også noget kort, han rejder rundt med, der Kondogbia. Og ja, vi er stille og roligt på vej i den semifinale der. Bare lige en hoved på Van Dijk. Det burde være okay nemt. Og der, Green. Det var ikke engang inden for rammen, var den. Okay, George, skal vi lige prøve nogle små lakoketa her? Der burde give os plads. Og så kort, Jørgen, og forbi. Tæt på, men forbi. Masser af plads til George Best. Jeg tror, det er bare Kondogbia, vi skal spille til. Måske lige videre til Messi. Højrebenet. Det var ikke kønt. Det får du altså ikke din 6. Ballon d'Or på, hvis du har tænkt at gøre det der, Messi. Nej, ikke noget dumt nu. Den Yashin, den redder mig. Det er så godt, vi fik ham. Det er en god chance, det her. Så, Messi, hold farten. Det er over for Allan. Han er hurtig. Men du laver lidt den der. Og så Green. Det er ikke Green, men den går ind. 99 Messi. Han behøver ikke engang at time den. Og selvom jeg prøver, så scorer vi via et burpee-spin. Det har jeg ikke gjort i mange år, men jeg nyder det. Og 3-0 ved halvleg. Det mål, det kan vi godt lige se igen. Damn. Så det er sådan, du får din 6. Ballon d'Or. Skal vi lige lave en til? Lige en til. Den timer. shit. Nej. Giv den mand Ballon d'Or for den kamp alene. Hold nu fast et mål. 2 af sådan nogle basser. På hvad? 2 minutter. Først op i det ene hjørne, så op i det andet hjørne. Og bang, så er der rage quit. Jeg havde også smuttet efter det mål der. Damn, Messi. Det var for meget af det gode. Så... tredje runde. Her ser vi igen et rigtig fint hold. Han har Werner. Here we go. Han er bare alt for god. Røse god. God defensiv. Men det er ikke lige så godt som mit. Især når jeg først lige får lavet mine indskiftninger. En skud find for Messi. Så lige den. Og så kort hjørne måske. Hvad er det med mig, det sidenet? Jeg var sikker på, at den var inde, den der. Ellers en vild start for Messi. Der gør lige med at holde det der niveau kørende. Foran Van Dijk. Please Van Dijk foran. Yashin igen. Er Van Dijk lige for langsom? Neymar igen. Messi. Måske kort hjørne. Han er alt for god lige nu, Lionel Messi. Hold nu op, man skal bare give ham bolden og skyde. Går den måske i siden af det. Men næste gang du gør det, så går den ind. Nu Marcelo tager løbet. En aflevering for Messi. Marcelo. Og så skyder vi forbi. Så, George afsted. Finder Messi. Rullet forbi en. Finder Marcelo. Finder Neymar. Vender på en flytter keeperen. Og bang. Så nemt kan det gøres. Det er faktisk et perfekt angreb, det der. Vender på, at han går i mig. Slipper den. Vender på, at han går i mig. Slipper den. Vender på, at han flytter keeperen. Skyder. Scorer. 2-0, og ikke mindst et lille cheeky rage quit. Og vi er i finalen. Hold nu op, hvor er det godt, det her draft. Jeg har stadig ikke indkasseret et mål endnu. Wow. Så er det finaletid. Det er nu. Det er alt eller intet. Og det er et rigtig fint hold. Nogle gode icons. Ikke mindst en varm Ronaldo op foran. Det bliver spændende, det her. Messi, han er herinde. Han får lov til at vende rundt. Han får lov til at skyde. Fordi jeg glemmer at time den, så tager han. Men det er fint. Nu får vi alle de gode ind. Det skal nok blive godt. Nej. Kimmich. Pas nu også på Ronaldo derinde. Det er ham, der får den der. Ronaldo. Nej, vi er bagud. Første mål, vi indkasserer. Jeg vidste, jeg ville jinx det. Og vi er bagud. Og han er ikke dårlig, ham her. Og han har Ronaldo. Altså, hvis Messi er en maskine, så Ronaldo, han er... jeg ved ikke, hvad han også er. Men ikke den start, jeg håbede på. Løb, Messi. Løb. Og så lige indad. Smid dig. Gør et eller andet. Bare ikke sparken midt på Allison. Af alle de kampe, hvor jeg har brug for Messi til at steppe op. Så lige finalen, hvor der mangler det sidste. Nej, vi oversatcher. Kimmich, der skal tælles tilbage. Det er godt spillet. Nej. George Best. 2-0. Den kontra, den var god. Det var en god kontra, det der. Vi er i store problemer lige nu. Okay, der er pause nu. Og vi er bagud med 2. Det ser ikke godt ud. Det ser virkelig ikke godt ud. Vi er jo knap nok kommet frem til noget overhovedet. Og chancer med Messi, der bare ikke har været gode nok. Okay, Raheem. Jeg tror på dig. Messi herinde. Det er godt spillet. Messi. Det er løgn.
så brænder han også den. Hvad er der galt med Messi lige nu? Han har sparket alt ind. Alt, der ikke engang burde kunne gå ind, har han sparket ind. Men så sparker han ikke sådan noget derind. Og så er der plads til George Best. Hvad laver jeg? Hvad laver keeperen? Det var så simpel en aflevering. Og vi er nu bagud 3-0. Det kommer vi jo ikke tilbage fra. Kom nu, Messi. Gør et eller andet. Det må være nu. Messi, please, blokeret nok en gang. Messi, ind. Få den. Messi, please. 75 minutter var han om at score. 75 minutter. Han skulle have lavet 4 på det tidspunkt. Og i stedet for, så reducerer han til 1-3. Ah, var det typisk. Måske lige en enkelt til for Messi. Marcelo kan overtage, og den skal vi please score på. Okay, 5 minutter. Hvorfor har jeg gjort det så svært for mig selv? Hvad er jeg bedre end ham her? Jeg har bare brændt alt for mange dumme chancer. 5 minutter tilbage. Det er nu eller aldrig, boys. Og Marcelo er herinde. Vi er tvunget til at stoppe op. Hvorfor er du så langsom, Marcelo? Og det ødelægger hele angrebet. Måske skulle vi bare have beholdt bolden med Neymar. Måske sidste chance. Fremad. Marcelo. Messi. Raheem Sterling fri. Raheem Sterling. Han gør det. Et halvt minut efter tid. Og vi fuldender comebacket fra 0-3 til 3-3. Oh my god, Raheem Sterling var man. Jeg troede, det var slukket lys. I stedet for, så skal vi ekstra tid på en eller anden alt for mærkelig måde. Måske var det ikke for sent, Messi han scorede. 75, 85, 93. Oh my god, et comeback. Men det er ikke slut endnu. Sterling ind til Messi, ved til Neymar, laver den der. Flugt, Neymar! Nej. Det gjorde jeg ikke, det der. Nej. Hvad var det der, Neymar? Decideret ulovligt. Jeg har bare en tendens til at lave gode mål i en draft, hvis I er i tvivl. Shoutout Petro sidste episode. Men det der, det i en finale, efter at have været bagud 0-3, så gør det der til 4-3. Bruh. Messi finder lige Sterling, han finder lige Messi, og bang, nu skuffer han ikke længere. Det har ikke helt været hans finale, og alligevel så står han med 2 mål. Og jeg står med al sandsynlighed 7-9-13 bank under bordet, med en ekstra Team of the Season i klubben. Der er ikke noget, der skal discardes her, okay? Så stopper vi lige op, bang, ind til Messi, forbi der, på tværs, og lukker og slukker draften. 6-3, og det ligner vi nu, vi får det fjerde ud af 4 mulige rage quits. Hvis det ikke er den bedste måde at draften af på, så ved jeg ikke hvad. Der kom det! Vi skal ikke discard nogen Team of the Season spillere. Og vi har samtidig lavet et af mine allerbedste comebacks i FIFA i meget lang tid. En alt for vild video, en alt for vild draft. Der er nu nået sin slutning. Jeg kan endelig trække vejret igen. Vi vinder draften, vi kan sætte kun mål i finalen. Der indkasserede vi så også 3. Kom bagud 3-0, laver comebacket. Shoutout Sterling, der er klodset op i 92'erne. Shoutout Neymar for det mål. Shoutout Messi for hele draften. Mangler lidt i finalen, men laver alligevel 2 mål. Og shoutout til mig for at kunne klare det, for at vinde. Og ja, der er selvfølgelig også lige ved vores, der skal åbnes. Det bliver så elendigt som altid, men hvem ved, om der lige er en Team of the Season Ronaldo i sådan en 25k pakke? Okay, måske ikke i den første pakke, men i den anden pakke, ja, der er han sørme heller ikke. Det forstår jeg ikke noget af. En 83 super sits for at vinde draften. Det er fint. Det er selvfølgelig ikke kønt, vi tjener heller ikke draften hjem eller noget, men jeg slipper for at discarde en Team of the Season, så jeg tager det. Det er ikke når man ser kameraet gå ud. Men jeg er tilbage, og jeg behøves ikke discarde min Team of the Season. Og jeg er nået til afslutning på episoden, og jeg skal ikke til at trykke ind og kviksælge 0 coins og så videre. Heldigvis for det. Ikke det højst rated kort, et ganske udmærket kort. Princippet her bare, jeg gider ikke kviksælge noget, der har så høj en værdi, som Team of the Season kort har. Så var jeg spændt 4 skå. No. Så vi laver det vildeste comeback. Smadrer de 3 først i finalen, bagud 3-0, vender det til 3-3 i 93'erne, vinder så 6-3 forlænget. Det lyder jo vildt bare at sige, men jeg har lige spillet det, og I har lige oplevet det. Så jeg ved ikke, hvilken følelse I sidder med. Jeg er bare udmattet, tror jeg. Den tog meget ud af mig, den kamp. Så ja, vi lukker videoen af her. Hvis du kunne lide den her, det var en anderledes form for draft challenge, og ikke mindst Team of the Season challenge. Hvis det er noget, du vil se igen i fremtiden, måske med 194 rated draft, eller 95, hvis det ikke lader sig gøre. Så smid et kæmpe stort like på videoen, hvis du er ny på kanalen, så husk selvfølgelig at subscribe. Og ja, ellers er det alt derfra. Vi ses næste gang. Hej hej.